Hallo, hvad er det? Hey, juleting. Yes, mander. Hej med dig. Tjek lige alle de juleting, der er kommet frem. Nå, men det kan da ikke være dem alle sammen. Hey, hvor er de resten henne? Hallo? Hallo? Kan du hjælpe mig? Hallo Peter, ja, selvfølgelig kan jeg hjælpe dig. Hvad skal jeg hjælpe dig med? Jamen, vi skal have fundet alle de andre bøger. Hvor er alle de andre bøger henne? Ja, ved du hvad, nu skal du bare se. Kom du med mig, så går vi ned og finder dem hernede. De står nede i vores magasin, nede i kælderen. Vil du med ud og gå en tur? Ja. Super. Det gør vi da Nå, bare. vi har dem et andet sted. Ja, vi har dem nede i kælderen, fordi så er det nemt for alle at komme til. Okay. Ej, nu skal du bare se her, Peter. Ved du hvad, jeg tror lige, du får lov at lege lidt her. Det er altså ikke alle, der gør det. Men ved du hvad, du får lige en rutsjetur. Hey, en rutsjetur. Men det er sjovt. En gang mere. Ja, der kommer en til. Fuld fart. Så, nu kommer der et hjørne. Sådan. Ej, Det var skarpt. gå resten af vejen. Kanon. Kom vi ned ad trappen. Nu er der lige en lille en, vi skal op af her. Så er vi her. Det var godt nok sjovt der med sådan en glidetur. Ja. Se lige her omkring hjørnet. Der har vi Ja. julebøgerne. Ja, der står de jo. Men. Så det. Ej, der er en, der hedder Peters Jul. Har du set? Men det var næsten mig. Har du noget med mig? Ja, det Jeg kunne rigtig godt tænke mig noget med mig. Det tror jeg faktisk godt, vi kan finde. Prøv lige at se her. Her har vi en DVD med Peter Pedal. Super, den vil jeg låne. Nu er julen hjemme. Det var dejligt.